Hvad så, som velkommen til endnu en video. Velkommen til en lidt speciel video, der det bliver meget kort, klip lige hurtigt i hvert fald, hvor jeg kommer til at forklare, hvad det her det egentlig går ud på. Fordi i dag, der skal I simpelthen se på min første podcast af søndags podcast episode 1. Og det går simpelthen ud på, at hver uge, hver søndag vil jeg prøve i hvert fald at lægge dem her ud. Der kommer jeg til at tage forskellige gæster med, og så snakke om deres favoritklub. Så for eksempel i dag, der har jeg altså begge med, og der vil være længere beskyttet til ham, så gå ned og subscribe til ham, hvis I ikke allerede har gjort det. Og han er Liverpool-fan, så vi kommer til at snakke om Liverpool i den her podcast, og det håber jeg selvfølgelig, at I vil høre, selvom måske nogle af jer er Chelsea-fan, nogle af jer er City-fan, nogle af jer er United-fan, Arsenal-fan, whatever. Jeg håber, at I vil give det en chance at lytte til, og så husk på, at i nogle andre episoder kommer der andre forskellige klubber med. Det jeg godt vil med det her, det er egentlig bare at snakke om nogle fodboldemner, så hvis der I har nogle fodboldemner nede i kommentarfeltet, så gerne komme med dem selvfølgelig. Og der er ikke så meget end at sige en podcast til jer, der ikke ved, hvad det er, så er det egentlig bare nogen, der sætter sig ned, og så snakker om nogle emner, og så bare ærlige, og så sidder vi egentlig bare og snakker lige ud og prøver at komme ind på de forskellige emner. Så det er egentlig det podcast, det pretty much går ud på. Og til jer, der så spørger måske, jamen skal vi så se på en hel video i en time? Og nej, det behøver I ikke. Der er cam på videoen. Cam er begge, og cam er mig. Og så sidder vi egentlig bare og snakker. Så hvis det er, at du sidder og laver lektier, eller spiller footchamps, eller andet heller ved det, så kan I bare høre på det i baggrunden. Det er helt op til jer selv selvfølgelig. Der kommer ikke til at ske noget spændende på videoen, udover at I kan kigge på mig og begge. Andet sker der egentlig ikke, og det kommer nok til at være en time fra nu af, alle andre gange selvfølgelig. Og jeg vil gerne skrive nogle fodboldemner ned i kommentarfeltet, på grund af planen er, at jeg får nogle forskellige gæster med, de forskellige YouTube-venner jeg selvfølgelig har derude. Og så snakker vi egentlig bare om de klubber, de godt kan lide. Så f.eks. i dag var det begge, som godt kan lide Liverpool, og så en anden gang kan det være en, der er fan af en anden, og så snakker vi om dem. Når vi så cirka var den der cirkel rundt der, hvor jeg har de YouTube-venner, som jeg har, så prøver jeg f.eks. at tage begge med igen, hvor vi så snakker om noget andet. F.eks. VM til sommer, altså whatever. Så kommer nogle fodboldemner ned i kommentarfeltet. Jeg håber, I vil se den her. Jeg håber, I vil give det en chance. Og skriv noget i kommentarfeltet, hvor meget I egentlig så af den. Og kom med nogle fodboldemner, det vil jeg meget gerne høre. Og så kom med, hvad I synes om de her podcaster. Jeg vil utroligt godt lægge dem ud. Jeg har tænkt rigtig meget over det sidste år. Sidste år i august, september, der var FIFA ikke lige frem så populært igen i FIFA 17 selvfølgelig. Der var det ved at dø ud. Og lige pt. Har det ikke det sjoveste med at spille FIFA. Der kommer stadig FIFA-videoer. Men jeg tænkte, jeg lige vil prøve det på noget andet. Og det var så det her. Så jeg håber selvfølgelig, at I vil give det en chance derude. Og så vil jeg ikke spille med jeres tid. Peace out. Og podcast. Velkommen til alle sammen til den første podcast, som altså bliver den første episode af de her søndagspodcast, som jeg kommer til at køre. Her til at starte med i hvert fald, der kommer vi til at have forskellige gæster med, og så kommer vi til at snakke om, hvilken klub de ligesom elsker, og kommer til at gå i dybden med dem selvfølgelig. Og så kan det godt være senere, så det betyder, i dag har vi for eksempel begge med. Jeg ved ikke lige, om du vil give vink, mens jeg snakker videre selvfølgelig, så bliver det måske ikke lige så akavet for dig. Det ved jeg selvfølgelig ikke, men i hvert fald... Så kommer vi ind på selvfølgelig Liverpool, som I nok kan se på begge trøje i den her episode. Og det betyder selvfølgelig ikke, at begge ikke kommer med i nogle andre podcasts. Så hvis I selvfølgelig godt kan lide begge med, så kan I selvfølgelig smide et like på den her video, så kan I selvfølgelig se det. Og så en gang i fremtiden, så kan det være, at vi laver en podcast igen, hvor det kommer til at være inden for noget andet form for fodbold. Det behøver ikke være Liverpool. Men jeg tænker bare, at det vil være en god start på podcasten, ligesom at få de forskellige gæster med og snakke om deres klub. Jeg tænker egentlig bare, at vi går i gang begge. Først og fremmest, så tænker jeg egentlig, vi kan starte ud med sådan et standard spørgsmål, nu når vi skal snakke om den klub, du ligesom elsker. Så hvordan og, kan man sige, hvorfor blev du sådan Liverpool-fan, hvis du forstår, hvad jeg mener? Er der en bestemt historie inden for det, eller sådan, du ved? Det kan man godt sige. Min første rigtige fodboldoplevelse, det var jo i 2004-05, hvor jeg begyndte at se noget fodbold. Og der var jeg ikke rigtig fan af nogen, fordi jeg var hvad? Der har jeg så været 9 år dengang. Mm. Men det var simpelthen dramaet i Istanbul, anden halvleg overtiden, og så noget efter den sejr, der, ja, altså jeg kan selvfølgelig ikke huske det så godt, men der vidste jeg bare, at det var sgu Liverpool, jeg ville følge med. Yeah. Også fordi, at jeg kunne jo godt lide deres spillere, dengang der kunne jeg rigtig godt lide Luis Garcia, spansk venstrekant, og så fik de jo Daniel Agger et par år senere, hvor det var sådan, wow, nu er der en dansker, der spiller i min klub. Ja, yeah, så bliver det endnu mere spændende. Nu skal jeg helt sikkert holde med. Yeah. Der var ikke rigtig nogen andre Premier League-klubber, du sådan følte med, eller noget lignende? Nej, overhovedet ikke på daværende tidspunkt. Jeg så kun Champions League, når jeg var sammen med min far. Og så det var faktisk Liverpool, der fik mig til at sådan, gå op i fodbold, også de andre ligaer og sådan noget. Ja, selvfølgelig. Hvad det hedder? Vi skal selvfølgelig nu komme ind på Liverpool, og jeg tænker egentlig, vi prøver ligesom at gå igennem sæsonen af, hvordan den egentlig indtil videre har været. Så jeg tænker egentlig bare, at vi skal starte ud helt fra bunden af.
så tager vi selvfølgelig sommertransfervinduet, som var i 2017, inden sæsonen startede. Og så var den selvfølgelig også lige en måned inden. Men jeg tænker, at jeg vil gå igennem selvfølgelig spillerne, I hentede, spillerne, I har solgt i sommertransfervinduet. Og så kan du selvfølgelig komme med en uddybelse af, om du er tilfreds eller utilfreds med den her signing, med de her penge eller et eller andet. Hvis du, vi kan egentlig bare starte ud med, det er ikke lige sat i rækkefølge, men nu, der er i hvert fald lige en række spillere her, som vi selvfølgelig henter. Vi kan starte ud med selvfølgelig Salah. Ja, altså, jeg ved ikke engang, hvilke ord man skal sætte på den mand. Han har jo overrasket alt og alle. Han plejede før i tiden, både i Chelsea, men faktisk også i Roma, at være en mand, som scorede mange mål, men han skulle bruge mange chancer på det. Og i år, uden at vide hans mål-skudstatistik, så han er jo iskold foran kassen, og han har bare været Premier Leagues bedste signing i år. Altså, jeg må også indrømme, I handler om til 42 millioner, og jeg må indrømme lige, da jeg så ham til at starte med i spillerområdet, for eksempel Arsenal, som jeg så er fan af, hvor vi selvfølgelig taber rigtig flot 4-0, der ser jeg også rigtig, sådan, han havde alligevel et par chancer, hvor jeg tænker, den burde han sgu egentlig bare sparke ind. Så jeg føler ligesom, med tiden han har været i den her sæson, så føler han bare er blevet bedre og bedre og mere kynisk. 100%. Og jeg mener, hans statistik, nu har han lige her foran mig, det er, at han faktisk er iblandt i et mål hver 89. minut. Så det beviser nok også bare over, hvor kynisk han ligesom er blevet. Så der er vist ikke rigtig nogen tvivl om at være tilfreds, kan man sige, med den signing med Salah. Så kommer vi til en Alex Oxlade-Chamberlain til 38 millioner, som I ender for Arsenal. Jamen, ham er jeg jo også meget tilfreds med, fordi at han siger, han har jo haft problemer med at spille sig på Arsenals hold. Han har haft problemer med at spille de forkerte positioner og sådan noget. Har altid spillet højrekant, og man har tænkt, okay, han må da være højrekant. Og så bliver han sat ned på højre bakken, men inderst inde vil han helst spille central midt. Så det der, han siger, nu ved jeg godt, det er noget, alle fodboldspillere siger, når de skifter, men at han rent faktisk holder med Liverpool og har gjort det meste af sit liv, det var også derfor, han sagde nej til Chelsea. Det gør jo bare, at man elsker spilleren fra start af. Ja. Og han er også, ligesom jeg ved, at det har været en af JK's yndlingsspillere i Arsenal, så har det også altid været en af mine yndlingsspillere i Arsenal. Så, og altså, det kan godt være, at han har nogle præstationer, hvor det ser ikke så godt ud, men jeg mener bare, at med det talent, han har, og det topniveau, han har, så kommer han til og har været en rigtig god signing for Liverpool. Ja, selvfølgelig. Altså, det der jo var problemet i Arsenal, tror jeg også for rigtig mange, det var, at folk, de gad jo så godt at se ham på den der midtbaneplads der i midten. Og så jeg tror, det er én kamp, at få lov at spille derinde, hvor folk, de faktisk var rigtig imponeret over ham, men så vælger Wenger jo alligevel at sætte ham over på, jeg ved ikke hvad, højre banger. Men hvor han egentlig gjorde det godt, men det er jo ikke hans, hvad skal man sige, favoritposition, så at han så tager over, så er det vel fair nok, at han ligesom tager over til Liverpool, hvis han kan få sin favoritposition derover at spille på. Ja, man kan også sige, at han er jo så eksplosiv, så på en måde, så en central midt passer ikke rigtigt til de styrker, han har, men han, nu viser han så bare, når han spiller den her for Liverpool, jeg ved sgu ikke, om han spiller 8'er eller om han spiller 10'er, men de der hurtige træk, han har, lige når han modtager bolden, hvor han kan sætte to spillere af, de er bare gudværd på midten af banen, endnu mere end de er på kanten. Ja. Tror du egentlig, hvis han nu var blevet, lad os sige, fast center midt hos Arsenal, tror du så, han stadig er taget til Liverpool? Nej, altså det er jo, nu ved jeg ikke, om han på nogen måde selv har været ude at søge væk, men det er jo klart, hvis han ikke kan sådan komme 100% i startopstillingen, og hvis han ikke kan spille på den position, han vil, så er det jo klart, at man begynder at søge væk. Så hvis han havde spillet fast i 90% af kampene på Arsenal central midtbane, så tror jeg godt, situationen kunne have set anderledes ud. Ja, på grund af selvfølgelig, han er jo en lille Arsenal-dreng, kan man sige. Han har været der i hvert fald i noget tid, købt fra Southampton, tror jeg det var, han blev købt fra, eller et eller andet. Ja, han har spillet i Arsenal rigtig mange år. Ja, præcis. Så, yes, lad os da bare springe videre. Robertson, hvis jeg udtaler det rigtigt, for Hull City, 9 millioner, den er i ham. Altså, det kan godt være, at folk de snakker så meget om Salah, men årets køb i Liverpool, det er sgu Robertson, med de penge, der er givet for ham. Og han har vist sig, efter Moreno han blev skadet. Moreno han startede jo faktisk sæsonen rigtig godt ud ved at komme tilbage. Og hey, det er en helt ny Moreno, vi har fået her. Han kan sgu godt være fremtiden på den her venstrebak. Han bliver så skadet, og Robertson kommer ind og overtager det hele. Altså, han har vundet fansenes hjerter lige fra start af. Og jamen, han kan sgu bare det hele. Det er sådan, han lukker, selvom han ikke ligner den hurtigste spiller, når han har bolden, så lukker han altså alle de hurtige kanter ned, når han spiller over for dem. Og det er jo også derfor, at vi ser modstanderne, altså Liverpools modstandere, de går altid over og spiller på Liverpools højreback, altså enten Joe Gomez eller Trent Alexander-Arnold, fordi Robertson er simpelthen så stabil, og det, ja,
man kunne ikke have fundet en bedre venstreback til de penge, som de har givet for ham. Jeg tror også, det er meget vigtigt, du ved, når man kommer til sådan en stor klub lige fra Hull City og alt det der, sådan ligesom at kunne vise det vilje. Og jeg så i hvert fald kampen mod, jeg tror det var City, hvor det var, eller et eller andet lige pludselig, hvor han vælger at presse fuldstændig op, altså løber sådan, jeg tror det er 50 meter eller andet tværs over banen, eller jeg ved ikke, hvad fanden det skulle forestille, men presser altså helt op og ligesom viser, at han virkelig gerne vil det her 100%. Men også bare den type, man fornemmer på Klopp, at det er den type, han gerne vil have, fordi han siger, at jamen, Robertson er 100% en kommende landsholdsanfører for Skotland. Han kan spille både venstreback og central forsvar, men han kan også spille venstre midt. Så det er sådan, oveni at det er et bargain på venstreback, så kan han altså også udfylde de andre positioner, hvis der skulle komme skader der. Ja, helt sikkert. Så det er i hvert fald været meget god sejr. Jeg har ikke lige personligt selv set så meget fra ham igen, så jeg har ikke set så meget. Det burde du, mate. Jeg kan ikke kommentere særlig meget på det, selvfølgelig. Men hvad jeg har set frem, i hvert fald både de her to City-kampe, jeg i hvert fald har set, både Champions League-kampen og alt det der, så viser han i hvert fald noget form for vilje og en fighter, og det tror jeg altså, det er Klopp, han er vild med at have. Præcis, som du selv siger, altså, han iler af ivrighed og sådan noget, efter at vise, hvad han kan, og efter at vinde fansens hjerter, og det har han gjort. Han er jo også en af de typer, som jeg tror, mange modstandere vil være irriterende at spille over for, på grund af, at man hele tiden bliver presset op og ligesom hele tiden energi, og jeg ved ikke hvad. Præcis. Yes, jeg tror, altså der har selvfølgelig været nogle andre navne. Jeg ved ikke, Sturridge, var det udlånt i januar, eller var det i sommer, så han blev lånt ud til West Bromwich? Det var i januar. Ja, så jeg tror egentlig bare, vi springer videre hen til dem, I selvfølgelig har solgt i sommertransfervinduet. En, jeg i hvert fald er meget... nu når jeg i hvert fald kigger tilbage på det, så sælger jeg i Sarko til 28 millioner. Og hvad jeg har set fra ham i Crystal Palace, er, han spiller ikke ligefrem godt. det, så at I har fået 28 millioner frem, det synes jeg eddermame er imponerende. Sarko er jo typen, der havde rigtig mange gode kampe i Liverpool, men selv de kampe, hvor han var gode, der var han stadig kluntet, og det kommer aldrig til at ændre sig ved ham. Altså, han er en kluntet mand, han vælter over sin egen ben, han ligger mere ned, end han står op. Og som du siger, at få 28 millioner til ham, det kræver altså rigtig godt købmandskab. Ja. Det var nok også et slags, hvad skal man sige, en forberedt på, at man måske skal til at investere stort ind på en centerback-position eller et eller andet. Men den sjove historie, der er med Sarko, det var jo faktisk, at han var jo fastmand i Liverpools forsvar. Mm. Og så blev han jo uvenner med Klopp, fordi at han kom for sent til enten en træning eller en træningslejr eller sådan noget. Ja. Så man skulle jo næsten have troet, at en klub som Crystal Palace ville kunne få prisen ned på en, som Klopp havde sagt, jeg gider ikke bruge ham, han skal sælges. At de så alligevel får 28 millioner for ham, det kan jeg slet ikke fatte oven i mit hoved. Nej, så dem må, altså dem må sgu også være rimelig tilfredse i hvert fald, for at sige det. Ja, 100%. Urishi låner I ud, mener jeg da også i sommeren, til Wolfsburg. Jeg ved ikke, om du har noget at sige til det. Jamen, Origi har jo lavet rimelig mange mål for Liverpool, spillet nogle gode kampe, men jeg tror simpelthen bare ikke som angriber, at han er typen, som Klopp han gerne vil bruge. Mm. Jeg tror, at hvis Origi han skulle spille fast i Liverpool, så skulle han spille venstre kant, og det var den, som Coutinho havde, da Origi blev lånt ud, og det er jo den, som Mané han har nu. Så umiddelbart, så tror jeg ikke, Origi har den store fremtid i Liverpool, men det kan jo selvfølgelig ændre sig, når han kommer tilbage. Han må vise, hvad han kan jo. Ja, så tror du, han kommer tilbage og kommer til at blive Liverpool, eller tror du, han måske kan blive købt fast af Wolfsburg? Jeg ved ikke, hvor godt han gør det dernede. Det ved du måske. Nej, altså, det er noget, folk de sviner ham til, har jeg set ind på Wolfsburgs side. Altså, det er noget med, at han bliver flået ud i pausen, og Wolfsburg er generelt meget dårlig, de scorer ingen mål. Og så er det jo svært for UC, hvis han ligger som ene angriber. Men umiddelbart, så tror jeg, at han bliver hentet hjem til sommer, så kommer han til at spille der et halvt år, og så viser han sig ikke at være god nok, så bliver han solgt vintertransfervinduet i 19. Ja, okay. Næste, Lucas Leiva, tror jeg det er. 5,7 millioner til Lazio. Jamen, Lucas Leiva, han er en ægte Liverpool-dreng, som bare ikke var god nok til at spille Liverpool, som ikke kunne være med i Klopps system. Og med al respekt for ham, så valgte Klopp at sende ham videre til et sted, hvor han stadig ikke får noget spilletid, på trods af, at han er i karrierens efterår. Det er jo netop det, der er så ærgerligt med de der spillere, brugerne, at de elsker så meget klubben, men de kan bare ikke rigtig følge med på niveauet mere, så det er så ærgerligt at sige farvel-agtigt. Altså. Men også hvis han har fået en stor kontrakt for 3 år siden, som han slet ikke er god nok til at opfylde, lad os kalde ham lidt Yaya Touré i Manchester City,
Så ja. Det er jo sådan, så vil jeg da også hellere have, at de skiller sig af med ham, så han kan få en kontrakt, der måske passer lidt bedre til ham, samtidig med, at han kan få noget spiltid. Mm, selvfølgelig, selvfølgelig. Hvad det er? Så er du egentlig tilfreds med det, eller sådan utilfreds? Det kan selvfølgelig også være sådan, om han er en god, hvad skal man sige, en klubmand at have i truppen bare. Altså, føler du måske, at det var måske et lille minus at komme af med ham, eller føler du egentlig, at det var fint nok, at han røg? Jamen, altså jeg føler lige nu, at vi har faktisk en del klubmænd i klubben. Altså vi har John Henderson, Milner, Lovren, Mignolet og Danny Ings. Det er folk, der har været der i rigtig mange år. Så jeg ved ikke, altså Lucas Leiva igen, vi kan jo ikke sige, hvor god han er i omklædningsrummet. Fordi hvis han var det, hvis han virkelig var en, der kunne mærkes i omklædningsrummet, så tror jeg, de havde beholdt ham. Ja. Det var jo det, de gjorde med Kolo Touré. Beholdt ham i rigtig mange år, på trods af, at han ikke spillede, fordi han var så vigtig i omklædningsrummet. Hvis Lucas Leiva havde været det, så tror jeg også, de havde beholdt ham. Så mit gæt, det er, at han måske er en lidt mere stille person ude for banen, men selvfølgelig en rigtig Liverpool-mand. Ja. Ja, der har været alle mulige unge spillere, som også blev lånet, men jeg tænker egentlig bare, hvis den springer det over, jeg tror ikke, der er rigtig noget, du vil sådan sige om dem-agtigt. Nej, de unge spillere, de skal ud og vise, hvad de kan, spille noget førsteholdsfodbold, og så skal de komme tilbage og se, om de er gode nok til førstehold. Der er selvfølgelig en, jeg ved ikke, om det dog var, jeg tror ikke, det var i januar, jeg tror også, det var sommer, Markovic. Ja, Lars og Markovic har jo været fortid i Liverpool i mange år, men af en eller anden grund er han stadig på kontrakt, så jeg ved ikke, hvad jeg skal sige til ham, han er ikke god nok. Men det kan man sige det samme med ham, Campbell, som spiller i Betis lige nu. Han er jo også Arsenal-mand. Ja, altså, Joel Campbell, ja. Han har jo også været, jeg tror det er 3 år i Arsenal, hvor han har været i halv sæson, tror jeg, hvor han lige spillede eller sådan en sæson, og så har han været lånt ud i siden. Så, der kan man sige, at Markovic var jo god i sin første sæson, og så lige pludselig så blev han lejet ud, og så da han kom tilbage, han har aldrig fået chancen. Altså alt jeg har set fra ham, det var, at han faktisk var god nok til at være en Premier League-spiller, men det Klopp må se noget andet til træning, tænker jeg. Ja. Så kommer vi til den sidste, som egentlig ikke er en signing, som gjorde sådan, I fik ham med det samme, men I sikrer ham til næste sommer, eller var det i januar? Nej, det er, hvis det er Keita. Ja. Ja, det er til sommer, han kommer til 65 millioner for ham. 65 millioner er mange penge for en spiller, der har vist sig på Premier League niveau endnu. Ej. Altså han har et højt niveau, men det er i Bundesligaen. Det er en lidt anden liga at skulle være i Premier League, men der er mange Liverpool-fans, der tror, han er købt ind til at afløse Emre Can/John Henderson, altså på 6'eren. Ja. Men de skal tage åbne øjnene, fordi det er ikke den position, han spiller. Han spiller præcis den samme position som Wijnaldum og Milner, med et kæmpe løbepensum og altså felt til felt midtbanespiller. Jeg glæder mig til at se, hvad han kan, men folk, der tror, at han kommer til at løse vores problem på den defensive midtbane, det skal de ikke regne med. Du ved, det eneste problem, jeg har med den her signing, det er sådan, at han var utrolig god sommeren, sommertransfervinduet inden, altså sæsonen inden det der. Men når det er, at man ligesom får sikret sig, at man har en fremtid det næste år, så føler jeg lidt, at de mister motivation-agtigt. Jeg har bare hørt fra nogen i hvert fald, at han har sænket lidt i niveau her i år. Og jeg ved ikke, jeg tror selvfølgelig, når det er, at han kommer til Liverpool, så kommer han måske med en anden motivation, på grund af, jeg tror, det er sådan en form for motivation, der bare er røget for ham i Leipzig nu, når han allerede har sikret sig, eller... Jamen altså, man kan sige, når man skifter på forhånd, og man spiller i en klub, som, altså allerede nu jo, det kan godt være, at de stadig kan vinde Europa League, ikke? Men når han har startet sæsonen i sommer, så må han vel egentlig have tænkt, okay, der er nok ikke store chancer for, at vi får nogle trofæer. Hvad er det egentlig, jeg spiller for lige nu? Så derfor kan jeg godt forstå, at motivationen ryger lidt, fordi, okay, hjernen er allerede i en anden klub, hvorfor er det, jeg repræsenterer dem her? Men selvfølgelig handler det jo om at spille så godt man kan, uanset hvor man er. Ja, helt præcis. Men der var også rygter med her i, var det januar eller andet, hvor det var, at han måske godt ville have rykket tidligere eller noget, så det har selvfølgelig også givet et form for dårlig ryg foran fansene også, og så videre. Så jeg tror, han har været meget modvind her de seneste form for måneder og alt muligt. Jeg tror bare, han glæder sig til at komme videre. Det tror jeg også. Hvad forventer du egentlig af ham? Forventer du, at han er typen, der bare går ind i starten, eller tror du, han bliver sådan lidt, okay, så spiller han den her kamp, men så rører han ud i den her kamp, så... Altså, jeg har det jo sådan med Klopp, at der er ingen, der er sikker i startelveren. I hvert fald lige nu, ud over de 3 første. Fordi at han kan så godt lide at rotere og have en masse forskellige spillere. Men jeg tror egentlig bare, mit umiddelbare bud, det er, at han er en bedre Wijnaldum. Altså, at han kan de samme ting. Han er god til at drible. Han er fin hurtig. Han er felt til felt, kan både forsvare, angribe og sådan noget. Men jeg tror bare, Keita, han er det er lidt bedre end Wijnaldum. Ja. Så... Det var egentlig sommertransfervinduet. Hvis du nu skulle sætte sådan
tænke på, er du egentlig sådan tilfreds med det sommertransfervindue, der var? Havde du forventet mere? Eller hvad manglede der egentlig sådan generelt? Bruna, hvis jeg kigger på Liverpool, så nu er jeg selvfølgelig prøvet også at være gæst, eller være med i det her, for ligesom også at få et, hvad skal man sige, syn udefra, så man ikke bare er fan af klubben og kan snakke positivt og alt det der. Men hvad jeg egentlig troede og havde forventet af Liverpool, det var nok, de hentede den der midterforsvar som en Van Dijk, som ligesom gik der ind fra starten af. Jamen altså 100%, der var ingen, der var tilfredse med forsvaret efter sommerens transfervindue. Fordi som du siger, vi havde regnet med, at der kom en Van Dijk, eller at der kom en anden midterforsvar. Fordi når man går ind til starten af en Premier League-sæson med tre midterforsvar, der hedder Matip, Lovren og Klavan, så ved man godt, at det ikke helt tegner godt. Samtidig med, at man havde Klein skade på bakken, det har man haft i lang tid. Så der vidste man godt, der skulle en 19- eller en 20-årig spiller ind og spille der. Og Moreno, som har problemer defensivt, skulle ind og spille venstreback. Så, men Klopp, jeg er jo super glad for det nu, når vi har fået Van Dijk, men han siger jo, han er typen, jeg vil have Van Dijk. Jeg kunne ikke få ham her, jeg får ham senere. Jeg gider ikke bare at købe et eller andet, fordi vi ikke kunne få ham, vi helst vil have. Så han går altså 100% efter det, han helst vil have, og det endte han så også med at få. Du ved, tror du, hvis I havde hentet Van Dijk i, lad os sige, sommeren, tror du så, at det havde set anderledes ud i tabellen? Tror du så, at I havde været tættere på City? Det er svært at spå om, ikke? Jeg har jo været stabil med Van Dijk ned forsvaret, vil jeg sige i hvert fald. Han har forbedret forsvaret rigtig meget, men, men altså ja, det er selvfølgelig umuligt at spå om, men jeg synes bare, at der er så mange kampe, hvor det er Lovren, der har kostet, eller Mignolet, og det med Mignolet, det kunne Van Dijk jo ikke ændre noget ved. Men måske, vi havde en kamp mod Tottenham, hvor at vi kommer virkelig dårligt fra start, de scorer 2 mål inden for 5 minutter, hvor det er Lovren, der laver 2 fejl. Mm. Der kan man jo sige, at det er sådan en kamp, hvor hvis der havde været en Van Dijk i stedet til at tage de dueller, som Lovren han taber, så havde det måske set anderledes ud. Men nu er man bare ved at sige nej. Altså, tabellen afspejler altid det, som der er sket igennem sæsonen, og jeg tror ikke en enkelt handel fra eller til ville kunne ændre det. Ja, okay. Så hvis man skulle komme med en skala fra 1 til 10, hvad vil du så sige, at give det sommertransfervindue? Jamen, så vil jeg sgu nok give den 5, fordi offensivt var det godt at få Salah ind. Man får hentet en god venstreback, men man får stadig ikke løst problemet i midterforsvaret, eller på kassen, som også var et problem på det tidspunkt. Så en 5'er, vil jeg sige. Ja. Nu ved jeg selvfølgelig godt, at I for eksempel signer Oxy, mens vi er inde i sæsonen og har startet sæsonen og alt det der. Ja. Men hvis vi nu kigger på, lad os sige, sommertransfervinduet, og så, du ligesom, så starter Premier League, starter Champions League gruppespillet, I får at vide, hvad gruppespillet er i Champions League, med, I er en gruppe med Sevilla, Moskva og Maribor, tror jeg det hedder. Hvad sætter du egentlig af forventninger til sådan inden det der, inden sæsonen starter? Altså form for Premier League, har du regnet med, at måske I vil gå hen og prøve at vinde titlen, eller bare en top 4, eller hvad var din forventning for eksempel i Premier League, lad os starte med det? Jamen jeg mener jo stadig, hvis vi går tilbage til sommer, så sidder jeg der og tænker, vi kan ikke tiltrække de allerstørste navne lige nu. Det vi skal gøre for at tiltrække de største navne, det er at bevise, at vi kan blive ved med at være med i Champions League. Så det jeg håbede på, det var selvfølgelig en top 4 placering. Da jeg så vores gruppe i Champions League, der tænkte jeg, prøv at høre, hvis vi kan gå videre fra Champions League, altså fra gruppespillet, så ser det godt ud. Men jeg håbede jo på, at de ville gå efter at få et trofæ. Altså enten FA-koppen eller Carabao-koppen. Men det gad han sgu ikke. Og der var den her FA-kop-kamp mod West Bromwich, hvor vi faktisk ikke stiller dårligt op. Vi stiller faktisk med næsten stærkeste hold, hvor de taber. Jeg tror faktisk, det er en af de eneste kampe i sæsonen, jeg ikke har set. Men selvfølgelig træls, at Liverpool ikke kommer langt i de kopturneringer der, fordi når man ligger sådan 3. og 4. pladsen i ligaen, og City de er stukket af, så kunne man jo godt tænke sig, jamen prøv at høre, det er sgu også trofæer, der tiltrækker nogle af de store spillere. Men altså udgangspunkt for sæsonen var, at vi skulle i top 4 og videre for Champions League-gruppespillet. Ja, det er jo også det, der netop er med klubbrugerne. Jeg føler ikke, det er noget 50-50 eller noget lignende. Jeg føler mere, at det er måske sådan 90-10 eller 80-20 med fansen sådan, om de kan lide ham, eller de måske ikke kan lide ham. Brugerne, der har altid været det der med, okay, nu har han været her i 3-4 år, tror jeg det er. Cirka. Ja, det skal nok passe. Ja, cirka. Og folk snakker ligesom om, hvornår kommer det trofæ, som Liverpool egentlig går bag. Altså ser du stadig, hvad går du egentlig fra? Altså fordi, nu har jeg snakket med blandt andet nogle Tottenham fans og alt det der, de kan jo godt lide det der med, altså så længe de er fremgang alt muligt, kan de jo godt lide sådan som Pochettino for Tottenham. Men hvad mener du egentlig om Jürgen Klopp? Føler du egentlig, det på tide snart, at der skal komme et trofæ? Skal det komme i næste sæson, eller? Jeg mener helt sikkert, at man skal gå efter Premier League trofæet næste sæson. Hvis vi nu siger, at de ender nummer 2 eller 3 i den sæson her, de får styr på forsvaret, de får hold på deres offensive stjerner, som
er en af, altså en af de bedste trioer i verden rent spilmæssigt lige nu. Ja. Måske ikke navnemæssigt, vel? Få bygget lidt på bredden og sådan noget, så mener jeg simpelthen, at man har truppen til måske, det er også svært at sige, ikke? Fordi City er jo historisk gode. Så hvis City er lige så gode næste år, så vil jeg ikke forvente, at Liverpool vinder Champions League. Men hvis vi, nej, Premier League. Men hvis vi siger, at City går lidt ned i niveau, så synes jeg, at Liverpool skal gå 100% efter det. Og, ja, og ellers så synes jeg, at de skal gå efter et trofæ i en af cupsene. 100%. Men hvad hvis du nu, hvad vil sige, Gik her, nu vinder I, ja, der er så stadig Champions League, selvfølgelig er der mulighed for det, men hvis I nu ikke går hen og vinder et trofæ den her sæson, eller ikke gør det næste sæson, vil du så sige det måske på tide, at Jürgen Klopp måske er lidt under pres? Det kommer nok lidt an på, hvordan transfervinduerne og det rent spilmæssigt ser ud, tænker jeg. Fordi hvis vi siger, at et dårligt eksempel, hvis vi taber ligaen med 2 point i sidste kamp, hvor at Karius laver et drop, der koster os 3 point, så kan man jo sige, hvad skal Klopp gøre ved det? Han kan sætte en anden målmand på. Hvis vi taber en FA Cup finale i straffesparkskonkurrence, så det kommer an på, som du siger, Tottenham fans er tilfreds, så længe at det går fremad. Det synes jeg også, det gør i Liverpool lige nu. Men hvis vi ender på det der sted, hvor det lige pludselig står stille, som det gjorde med Brendan Rodgers, altså han lå og kæmpede om 4., 5., 6. pladsen, og han kom videre i Europa League hvert år og sådan noget, men det var bare ikke godt nok, der man skal længere op. Men med det spillermateriale og de penge, der bliver brugt i Liverpool lige nu, så vil jeg ikke sige, at man skal op og kæmpe med om titlen sådan hvert år. Så skal man simpelthen kæmpe med om den her top 4, og bare spille lidt godt i Champions League, for eksempel i år, hvor vi muligvis kommer til semifinalen, fordi det er det, der kan tiltrække de helt store spillere i fremtiden. Altså, lige nu, der tænker man, Dybala, Griezmann, det er dem, de helt store klubber går efter. Det er sådan nogen, som Liverpool om 3-4 år skal være med i kampen om at få de helt store spillere, som kan være med til at hive Champions League-trofæ ind på et tidspunkt. Jeg tror også, Klopp kunne tiltrække rigtig mange af de der store spillere, for hans selvfølgelig store passion og alt det der. Og det er også netop det der, for eksempel, hvis man kigger på sådan noget som Arsenal, hvor der vi har Wenger lige nu som træner, så kan det jo godt være, at vi har vundet, jeg tror det er 3 FA Cups ud af de sidste 4 år eller sådan noget. Men det er jo bare sådan, fansene ser det ikke, det går ikke fremad, det står stadig stille. Så jeg tror, selvom vi vinder de der 3 trofæer, så ser vi ikke rigtig nogen fremgang, og vi ser ikke rigtig noget, der er blevet bedre-agtigt. Så jeg tror også, det er derfor, der er mange Liverpool-fans, der er tålmodige med Klopp, fordi de godt kan se, okay, der er potentiale her. Ja, hvor man, også hvor man fordi, at han spiller så offensiv fodbold, og man må bare sige, det kan godt være, at man kan have gode forsvarsspillere, men det er altså offensiv fodbold, der vinder kampe, og hvis Klopp han spiller god offensiv fodbold, og kan tiltrække gode offensive spillere, så kan man altså nå langt med det, og så kan man nå langt bare ved at have Klopp som træner. Ja. Præcis. Men ja, vi springer bare ind til Champions League-gruppen. I kommer egentlig rimelig sikkert videre med 12 point, 3 sejre, 3 uafgjorte. 0 nederlag faktisk i gruppespillet. Ja. Har du egentlig nogen form for kommentar til det? Altså, tilfreds, det kan man vel kun være med nummer 1? Ja, det kan man, medmindre man ser de 2 Sevilla-kamp. Fordi at nu var der så meget med Liverpool, eller Sevilla slog os i Europa League-finalen, hvilket gjorde rigtig ondt. Fordi at det var i en sæson, hvor Liverpool ikke kvalificerede sig til Champions League, som de havde gjort, hvis de havde slået Sevilla. Så nu var det altså revanchetid. Og i første kamp, der er vi foran 2-0, og de ender så med at, ja, jeg tror, vi var foran 2-0. De ender i hvert fald med at score med et kvarter igen til 2-2, og så har Sevilla faktisk de største chancer for at score til 3-2. Og i anden kamp, den kender vi selvfølgelig alle sammen, hvor at Liverpool er foran 3-0 ved pausen, ender med at lukke 3 mål ind på hvad, 10-15 minutter eller sådan noget. Det var bare ikke godt nok. Man har ikke tid til at holde pauser i forsvaret. Og det gjorde Liverpool, før de fik Van Dijk. Der holdt de pauser i forsvaret senest i 4-3-sejren mod Manchester City, hvor de tror kampen er hjemme, så lader de City score 2 mål, og så sidder vi alle fansene og får hjertestop derhjemme. Ja. Så ikke helt tilfreds med de 2 Sevilla-kampe, men overall, der var det en gruppe, man skulle videre fra, og job done videre. Altså, I vinder jo sådan noget som mod Moskva, tror jeg, da I vinder 7-0 på hjemmebane. Det var nogle af kampene er jo for eksempel rimelig sikre, hvis man kan sige, så vinder også 3-0 mod det der Maribor, vinder 7-0 på udebane. Det er rimelig høj målscore i hvert fald, der bliver scoret nogle mål i de kampe, så det må vel også være positivt. Jeg tænker, at det udelukkende handler om selvtillid, og derfor er det vildt positivt. Altså hvis sådan en, jeg kan huske Sturridge, han går ind og scorer i en af kampene, og det giver ham selvtillid, Trent Alexander-Arnold kommer op og scorer i en af kampene. Hvilket 100% giver en 19-årig højreback selvtillid. Ja. Så selvfølgelig altid dejligt at score en hel masse mål, og samtidig holde clean sheet i de kampe. Mm.
I går så I går jo så videre. Det er jo selvfølgelig ikke færdigt nu Champions League alt muligt, men går så videre mod Porto, er det I møder. Ja. Starter egentlig ud på udebane, mener jeg da. Det er udebane, ja. Og vinder, hvad jeg vil sige overraskende i hvert fald, jeg synes nemlig, det er et svært sted Porto at spille. Ja. Vinder 5-0 dernede. Jamen, det var en ekstremt god præstation, ligesom den, de lige har spillet mod City. Mm. Altså, hvor at de bare går ud og viser, at når de fokuserer 100% over 90 minutter, så er de bedre end deres modstandere ofte. Og det viste de mod Porto. Porto var med i, så vidt jeg husker, de første 10-15 minutter, men så scorer Liverpool det første mål, og det er altid, når Liverpool scorer det første mål, at så bliver de ved med at presse på, mens modstanderne er sårbare. Ja, udnytter momentum, og i sidste ende, så kom Porto bare aldrig rigtig med igen, efter at Liverpool scorede det første mål. Og det handler udelukkende om den defensive organisation. Altså, Van Dijk, der kommer til januar, han har fandme fået styr på det forsvar. Ja. Og igen det der med at få selvtillid, ved jeg, sådan som Mané måske var blevet kritiseret lidt for, måske ikke at score så mange mål, og så går ind i sådan en kamp og score et hattrick på udebane, tror jeg nu også har boostet ham. Jamen jeg sagde jo faktisk efter kampen, at jeg tror, at det er den dårligste spiller, der nogensinde har scoret et hattrick. Se på den kamp, han havde. Han spillede ikke en god kamp, Mané. Det gjorde han ikke. Men han var der tre gange, hvor han sparker bolden i kassen. Ja. Men folk overvurderer, hvor dårlig en sæson Mané har haft. Det ved jeg ikke, om det hedder. Men jeg mener, han har slet ikke haft så dårlig en sæson, som folk de siger. Han havde en vanvittig sæson sidste år. Og man kan jo ikke forvente, at man spiller sin bedste sæson nogensinde hvert år. Det kan man jo ikke. Så selvfølgelig vil han gå ned i kadence, men det er, at han stadig har sit slutprodukt. At han laver assist og mål, det er jo lækkert. Og at han så nogle gange er lidt fraværende i kampene, det er jo bare ærgerligt. Ja, så kommer vi, lad os da også komme igennem januartransfervinduet. Brunner, hvad jeg egentlig var meget overrasket over januartransfervinduet i år i forhold til mange år, det var, at det var fyldt med store signinger, synes jeg, og Liverpool generelt, eller ikke Liverpool generelt, men Liverpool i hvert fald også, men også som rigtig mange andre klubber, jeg er i hvert fald overrasket over min egen klub, også Arsenal, hvad de handlede ind og så videre. Men Liverpool handler selvfølgelig Van Dijk igen, hvad kan man sige, endelig, efter alle de rygter, der nu har været til både City, til både Arsenal, til både Liverpool, til jeg ved ikke hvor mange klubber. 78 millioner giver I altså for ham. Det er dyreste forsvarsspiller? Ja. Ja. Jamen altså, jeg kan jo ikke sige andet end at uanset hvor mange, eller hvilken forsvarsspiller man betaler så mange penge for, så er det mere end noget menneske er værd. Altså, ja. Men det er bare den helt rigtige mand, der er blevet hentet ind. Det kan man tydeligt se. Det er nærmest som at hente tre nye spillere, fordi Lovren og Karius, jamen jeg kan ikke huske, om de overhovedet har lavet en fejl, efter at Van Dijk er kommet til. Det er som om, han tager en helt ny lederrolle ned i det forsvar, som bare gør, at de spiller omkring ham bedre. Så yes. Altså 100% pengene værd, uanset hvor mange det var. Det er også det, vi kommer ind på lidt senere, nemlig på grund af det der med, hvad kommer der til at ske det næste transfervindue her til sommer? Skal man egentlig hente nogle nye spillere, for eksempel målmandsposten, alt det der? Det kommer selvfølgelig ind på lidt senere, men ja, helt sikkert. Van Dijk har i hvert fald fået, også hvad jeg har set, sådan som Karius, sådan som Lovren, og alt det der til at se meget bedre ud. Og det beviser nok også bare, at nogle gange behøver man ikke engang at, okay, jamen hele vores forsvar er dårligt, så bliver vi nødt til at hente fire nye forsvarsspillere. Du kan bare hente en, og så kan det være, at han kan forbedre alle andre tre lige pludselig. Præcis. Altså man kan jo have fire verdensklasse forsvarsspillere, og hvis de bare ikke kan sammen, hvis de ikke fungerer sammen i et system, så ligner det et forsvar, der spiller serie 3. Så som du siger, det handler om at få den helt rigtige spiller ind, som får de andre til at se gode ud. Og det synes jeg, det er det, der er sket. Og i sidste ende, så kan det godt være 78 millioner meget, men hvis det er den helt rigtige mand, så er det vel bare ud med pengene og komme videre. Altså. Og hvis man siger sådan, Klopp, det er den eneste spiller, han vil have til det midterforsvar. Det skulle være Van Dijk og ingen andre. Så er det sgu okay, at han punger ud for ham. Det synes jeg. Ja, helt sikkert. Og også med, hvad skal man sige, nu til dags transferbudget, der bliver lavet hister her, så tror jeg sgu også, det er egentlig fair nok, hvis det er, at han har blevet lagt så meget op til. Jeg tror, inden det i hvert fald, der får I så også solgt en rimelig stor spiller. Ja. Felipe Coutinho rører til Barcelona, som var rygtet utrolig meget, også i sommer og så videre. Nu står der på den her hjemmeside 120 millioner, jeg har set nogle andre steder 140. Det er lidt, ja, hist og pist, men 120 millioner tager vi det i hvert fald lige her. Hvad går egentlig igennem dig, Bruna? Hvad jeg egentlig tænkte der, så tænkte jeg sådan, Bruna, det var så inden de havde signet Van Dijk, så tænkte jeg sådan, okay, kommer det her til at bide Liverpool i røven? Gør det her, så de ikke kommer i top 4 lige pludselig, måske, kan de floppe helt igennem, eller er han egentlig så en vigtig spiller for Liverpool overhovedet? Hvad jeg har set efter det, så føler jeg egentlig, at jeg har set et mere stabilt Liverpool-hold næsten. Jamen, det der sker egentlig, hvis vi starter tilbage i sommer,
det er jo, at han indleverer en transferanmodning meget få dage før sæsonstarten. Og der bliver jeg jo sur. Der vil jeg gerne have ham solgt, fordi at, ikke nok med, at han gerne ville spille et andet sted, så synes jeg, det var respektløst over for Liverpool, så tæt på sæsonstarten og indlevere en transferanmodning. Han bliver altid. Så ikke solgt. Han bliver så ikke solgt, og det ligner på hans spil, at han egentlig kommer over det, fordi han spiller en god første halv sæson, 100%. Og da vi så når til januar-transfervinduet, der tænker jeg egentlig, okay, Coutinho, nu er vi gået videre fra Champions League, og vi ligger top 4 i Premier League, nu spiller du så den her sæson færdig, og så smutter du til sommer. Så endnu en gang, da han ligger den anden transferanmodning, der bliver jeg skuffet igen, og så bliver han solgt. Og jeg tror, at der er mange Liverpool-fans, der havde det ligesom mig med, at det var lidt en lettelse, at han endelig kom væk, fordi det var mange penge, det var en spiller, som ikke gad at spille i klubben, og så var det bare en spiller, der altså har tjent sin værnepligt i Liverpool, har gjort det sindssygt igennem så mange år, og det er klart, alle spillere ved til FC Barcelona eller Real Madrid, så at han skulle afsted, det vidste vi jo godt ville komme. Lidt ærgerligt, at det skulle ske i januar-transfervinduet. Det er jo også det, på grund af, hvis det er det først bliver lagt ud, at den har lagt en transfer request eller noget, så for alle klubber, tror jeg, hvis der lige pludselig er en spiller, der gør det, så tror jeg, der er 90%, 95% af fansene i hvert fald tænker, ja, så kom vi ikke med ham. Altså, præcis. Ja, hvis man ikke gider spille for klubben, så kan det sgu også være lige meget i sidste ende. Hvad det der? Det lignede så også rimelig meget op til, kan man sige, på grund af, folk de blev selvfølgelig lidt, okay, kan det byde dem i røven? Kan de miste 4? Men det blev også lagt meget op til, okay, 120-140 millioner cirka der omkring. Kan du måske line op til en ny signing også med en Van Dijk, som så blev rygtet? Og det blev det så også. Så man kan sige, var det så en god handel af Liverpool? Fordi de fik jo trods alt den centerback, som de har brug for. De kom så også af med en rigtig god midtbanespiller og kantspiller. Jeg tror Klopps idé, igen, hvis han skal have en spiller til holdet, så skal det være den spiller, som han gerne vil have. Jeg tror egentlig, hans plan det var, at han ville hente Van Dijk og Thomas Lemar i Monaco. Og det er også derfor, at han ikke går ud, at han ikke gik ud og købte en anden offensiv midtbanespiller. Fordi jeg er overbevist om, at han vil have Thomas Lemar, og han bliver ikke ved, før at Thomas Lemar ender i en anden klub eller Liverpool. Så ja, jeg synes, det var en god handel af Liverpool. Og altså, vi har tjent 70 millioner på at bytte Coutinho ud med Van Dijk. Det synes jeg er fint, fordi vores forsvar var der problemer med. Selvfølgelig er det et problem at mangle den der lim imellem offensiv, den der offensiv midtbane. Men jeg synes, Chamberlain har gjort det rigtig godt, og der er penge til at hente nye spillere ind til sommer. Og ja, det har jo ikke vist sig at bide dem i røven endnu, bortset fra to kampe, jeg lige kan huske, hvor at vi har manglet den der offensiv brik mod et hold, der har stået alt for lavt. Det var mod United på hjemmebane, og mod Swansea også på hjemmebane, hvor vi ender med at tabe 1-0. Så i hvert fald, som det ser ud lige nu, så er I et kvartfinale i Champions League, med har spillet første runde selvfølgelig mod City, har vundet 3-0 solidt på hjemmebane. Det er anden gang, altså det var så ikke 3-0 første gang, men det er stadig rimelig, hvad jeg vil sige, rimelig sikkert, en sikker sejr mod et hold, hvor man bare må sige, har domineret Premier League hele den her sæson. Fuldstændig. Siger det meget om Anfield måske, hvor svært det egentlig er at spille der? Jeg ved ikke om... Ja, det gør det, men det siger også om, hvor god en kamp Liverpool spiller, fordi at jeg har aldrig... Jeg har set Liverpool-kamp i 14 år nu. Jeg har aldrig set dem spille så god en halvleg nogensinde, som de gjorde i første halvleg mod Manchester City. At der er så mange, der siger, okay, det var lucky punch, de var slet ikke lige så gode i anden halvleg. Det passer jo bare ikke, fordi at når man bruger så meget energi i en første halvleg på pres, på angrebsspil og sådan noget, det har man ikke energi til i 90 minutter. Klopp han måtte vælge, skal vi gå efter et mål mere, eller skal vi se, om vi kan forsvare den her 3-0-sejr hjem. Vi forsvarede den hjem, vi fik det resultat, vi kom efter. Og ja, Anfield var brændende varm den aften. Men jeg føler også lidt, jeg så kampen. Inden kampen, der kan man også rigtig sådan se på Anfield, okay, det her det kommer til at blive til noget stort. Jeg føler, der er nogle kampe, hvor man tænker, der kommer til at ske noget nu. Og det følger jeg også lidt for eksempel tilbage helt tilbage ved Europa League-kampen, som I spiller mod Dortmund på Anfield. Det var også en af de kampe, jeg nok husker mest tydeligt for at have set Liverpool, hvor jeg bare tænkte, respekt, fordi da I scorede det første mål, er det tre mål eller fire mål, I skulle op og score måske? Da I scorede det første mål, der kan jeg bare mærke, okay, der kommer til at ske et eller andet sygt nu. Ja. Og det var også det, jeg følte ligesom den der dag, inden kampen startede, så kunne jeg bare se på fansene, de brændte for det, man kunne se på spillerne, de var tændt. Så det er som om, ved Liverpool, der kan man bare se de dage, hvor det er, at de også kan ramme dem nogle gange. Ja, og så synes jeg bare, at Klopp, han laver en, lad os kalde det en taktisk genistreg med sit midtbane. Altså, han kunne jo have valgt at stille op med Wijnaldum
som måske er bedre på bolden end Henderson og Milner er, men han sætter to fysiske spillere ind, som skal ind og takle lidt hårdt på de der finurlige City-spillere. Og det havde de jo intet svar imod. City trak sig i halvdelen af duellerne. Havde det været Wijnaldum, der havde spillet derinde, han havde gjort det samme. Klopp vælger at spille med musklerne, og så lade de tre forreste afgøre kampen. Ja. Det er også det, der har været så meget med City i den her sæson, det der med, at de har kunne holde så meget ved bolden, uden der er nogen, der presser mig. Jeg tror, det er fordi, der er rigtig mange klubber, der ligesom har, okay, vi har respekt for dem her, brugerne, de har klaret det så godt, så vi spiller bare defensivt og alt muligt, hvor jeg tror, Klopp egentlig bare gik ud til den her, prøv at høre, drenge, fuck det her, vi går ud og viser, hvad fuck vi er, og så presser vi bare op og giver 100% nu. Og det, jeg tror ikke, Liverpool var klar til det på nogle punkter, så, men det viste ligesom lidt også den der, for eksempel Otamendi, jeg synes, det viste lige, hvordan han var for eksempel sidste sæson, hvor jeg synes, han var helt væk. Jamen præcis, altså jeg har hørt mange, der siger, prøv at høre, Otamendi har spillet vanvittigt i den her sæson, han har kun spillet en dårlig kamp, det var mod Liverpool i 4-3-sejren. Og så er det da sjovt, at det lige er mod Liverpool igen, at han spiller en dårlig kamp. Fordi det City-forsvar der, de er bare ikke vant til at blive presset. Vi så det i alle de clips, som alle matchseere derude. I har set det mod i Chelsea-kampen, hvor Chelsea bare står og lader City spille den rundt. Ja. I første halvleg, de fik ikke 2 sekunder til at finde den rigtige aflevering, når Citys forsvar havde den. Og det var det, der skulle til, fordi at de er vant til at have den for meget, og så går man i panik, når der lige pludselig kommer pres på en. Helt sikkert. Men ja, I er jo trods alt i kvartfinalen nu, 3-0 i første runde, nu skal vi selvfølgelig ikke tale jer for meget videre, men ja, jeg vil sige, det begynder at se godt ud for Liverpool, altså hvis man nu 3-0 sejr, jeg vil i hvert fald sige, jeg vil personligt selv blive overrasket, jeg ved godt sige, at det er et utroligt godt hold, men jeg vil personligt selv blive overrasket, hvis I ikke gik videre, men så begynder det at hedde semifinal lige pludselig, og det synes jeg så lidt for Liverpool i forhold til sidste år, som lige fik skrabet sig ind i Champions League igen, og forrige år tror jeg, I var i Europa League måske, eller sådan noget. Nu er I lige pludselig på vej, vil jeg sige, altså lige pt. Der er I teknisk set på vej i semifinalen. Hvad sætter det af dine tanker? Er det en kamp ad gang, eller er det nu, hvor man virkelig tænker, nu er det nu? Nu eller aldrig for sit liv? Det er svært at svare på, fordi at jeg føler, at Liverpool er sådan et underdog-hold, der på den bedste aften kan slå alle hold i verden. Men hvis de spiller dårligt, så kan de tabe til Swansea. Altså, det er den type hold, Liverpool er. Og hvis de spiller godt i de sidste... Ja, hvad er det så? Hvis de spiller godt de sidste 4 kampe i Champions League, så vinder de Champions League. Hvis de spiller dårligt, så kan de ryge ud på udebane mod City. Mm. Så det er virkelig svært at spå om. Jeg håber bare, at Klopp han får sat dem ordentligt op til alle Champions League-kampene. Siger, prøv at høre, vi ligger rimelig komfortabelt i ligaen. Det er okay, Henderson, som har kronisk skade i foden. Det er okay, at du kun spiller Champions League resten af sæsonen, fordi det er der, vi har brug for dig. Salah, du er lige blevet halvskadet. Du kommer også til at blive sparet i ligaen. Altså, at han gemmer kræfterne og bruger dem i Champions League, fordi jeg er rimelig sikker på, at vi nok skal få top 4 i ligaen, uden at jinxe den for meget. Men altså, som du selv siger, alt kan ske. Ja, og det er selvfølgelig også det, vi kommer ind på nu. Egentlig slutningen af sæsonen. Det ser ud til at blive en top 4. Det kan selvfølgelig nå at blive en anden plads endnu og så videre. Vil der egentlig være en slags forskel på, om du vil være tilfreds eller ej, hvis I for eksempel er nummer 2 i stedet for 4? Altså rent sportsmæssigt er det jo fuldstændig lige meget, om det er 2 eller 4. Man kan sige, at hvis vi kommer på 4. pladsen, så får vi 2 opvarmningskampe næste år til Champions League. Det synes jeg egentlig er meget positivt. Det havde vi også i år mod Hoffenheim, hvor vi faktisk scorer en del mål og får lidt selvtillid og sådan. Jeg tror mere, det er det der med at ende over Manchester United, som mange Liverpool-fans går op i. Jeg ved ikke, hvor meget spillerne selv går op i det, fordi i realiteten er der ingen forskel på at blive nummer 2, 3 eller 4. Det handler bare om at blive derinde og undgå den 5. plads. Ja, og så længe I selvfølgelig er i Champions League, så er det vel også bare der, prioritering skal blive sat. Ja. Og så give det bedste der, hvis der vi kommer nummer 4 eller i Premier League, så er det hvad det er. Altså. Mm. Men ja, jeg tænker egentlig, at vi nærmer os ligesom der, hvor vi begynder at snakke om sæsonen ligesom ved at være færdig nu, og vi ved ligesom godt, hvordan det nogenlunde kommer til at se ud for Liverpool. Vi ved selvfølgelig ikke, om vi vinder Champions League nu. Det vil være meget stort, tror jeg, i hvert fald for siden Liverpool fans og mål, hvis altså, det ville også være overraskende. Altså, selv hvis vi skulle nå til semifinalen, og folk siger, nu er vi så tæt på, altså, vi kan ikke komme tættere på, så er det sådan, jamen, så det vil stadig være overraskende, hvis vi slog, ja, det er så Real Madrid, Barcelona eller Bayern München. Hvem ser du egentlig som favoritter lige nu i Champions League? Det ved jeg sgu ikke. Altså, jeg tror, Bayern ryger ud, hvis de møder Real eller Barca. Jeg tror, at det bliver Real eller Barca, der vinder. Men
Det kan sgu også være sådan 50-50. Jeg håber, de kommer til at møde. Hvis vi tager Liverpool ud af ligningen, så håber jeg, at Real og Barca mødes i finalen. Ja, okay. Det kunne selvfølgelig være sindssygt. Ja, det ville virkelig være sindssygt. Men ja, lad os da bare komme ind til det. Selvfølgelig er sæsonen ikke slut endnu, alt det der, men jeg gav dig selvfølgelig en lille, hvad skal man sige, det var det eneste, jeg egentlig har forberedt dig på op til den her, det er, at jeg får det lige selvfølgelig fundet frem, hvis du selvfølgelig selv kan huske, hvad jeg selvfølgelig skrev til dig i går, men det er, det er selvfølgelig, at du skal have kåret nogle forskellige spillere. Vi har 4 kategorier, du egentlig skal have sat ind. Selvfølgelig, hvem har været den bedste spiller for Liverpool den her sæson? Hvem synes du har overrasket dig, måske du ikke havde forventet så meget, men så alligevel har gjort det for en godt? Hvem synes du har været dårligst, og hvem synes du så, du havde forventet mig, men skuffet? Lad os bare starte med bedste. Hvem synes du har været den bedste Liverpool-spiller den her sæson? Jamen, jeg gider ikke engang sige Salah, fordi det er det oplagte valg. Okay. så jeg siger 100% Firmino. Og ja, jeg ved godt, Salah har været den bedste Liverpool-spiller i den her sæson. Men nu skal vi have noget skud ud til Firmino-manden, fordi at han er den første mand i presset. Altså, det presspil, han ligger på toppen, han har forbedret sin måltotal, han har forbedret sin assist, og de to ting i fremgang sammen med hans presspil, det udgør altså bare en af Premier Leagues bedste angriber, som ikke ville fungere i andre klubber. Men der er heller ikke nogen af de andre klubbers angriber, der vil fungere i Liverpool. Så det er bare det der med, at Klopp har fundet Firmino, som er den perfekte spiller til Liverpool. Det er også derfor, at man vil give ham en livstidskontrakt. Ej, jeg har hørt noget om. Jeg ved ikke engang, om det findes sådan noget. Men Firmino for mig er skyld i al Liverpools både offensiv og defensiv succes. Du ved, jeg så også Klopp, han på et tidspunkt udtalte det der med, at okay, Salah, og Mané, selvom Salah selvfølgelig har scoret, er det 38 mål, eller ja, 35, et eller andet cirka der omkring. han kan selvfølgelig have en off-dag, det kan Mané også, men han siger, hver kamp er Firmino der. Præcis. Han har hver kamp. Men det er jo også fordi, hvis Salah han har en off-kamp, lad os sige mod United, så laver han ikke noget. Han får ikke bolden, det mislykkes, når han har den. Hvis Firmino han har en off-kamp, så leverer han stadig måske 4-5 tacklinger. Han vinder stadig hovedstødsdueller. Han skal nok stadig komme til nogle skud og sådan noget. Klopp har fuldstændig ret. Firmino har ikke off-days. Fordi de ting, han laver, dem findes der ikke off-days på. Hans løbearbejde findes der ikke off-days på, mindre han en eller anden dag stopper med løb, men det forventer jeg ikke lige sker forløbigt. Firmino, han er bare en helt fantastisk spiller, og jeg tror ikke, at hvis man ikke ser Liverpools kamp, så fatter man slet ikke, hvor værdifuld han er. Ja. Hvem har så været den... Ja, lad os tage den sådan bedst dårligste overraskende skuffende, så lad os... Hvem har været den dårligste Liverpool-spiller den her sæson for dig? Det er Emilio det. Det er det sgu. 100%. Han var tiltænkt første målmand. Han skulle være første målmand i år. Nu er han blevet slået af Karius. Han har kostet rigtig mange point. Og generelt bare virket usikker. Virker ikke som den leder, som man troede han var. Han kan ikke styre et forsvar. Han kan ikke dominere luftrummet. Han kan ikke spille med fødderne. Jeg ved faktisk snart ikke, hvad han kan. Han er en udmærket shotstopper. Men selv Karius er en bedre shotstopper. Han kan dominere en lille smule i luften, og han virker lidt mere lederagtig. Milo, det har været en kæmpe skuffelse for mig. Ja, man ser selvfølgelig også sådan noget som Mignolet, det der med, at nogle gange synes jeg, at han kan tage nogle helt fine redninger, og så, nu ser jeg ikke så meget vanvittigt meget løbe på grund af, at jeg selvfølgelig ikke har så meget tid til det, at se alle Premier League-kampe osv., men nu nævner jeg bare lige også sådan en kamp, Brunner, det er selvfølgelig den, jeg har set, hvor det er, at Xhaka selvfølgelig skyder ud fra, den er lige over ham, og hvor han egentlig bare skal puffe den over målet, vil jeg sige. Jeg ved ikke, om den havde en bestemt form for bræk i skuddet, eller den havde den sikkert, men alligevel, en Liverpool-målmand må vel egentlig kunne gøre bedre, end det han gjorde, for eksempel i den situation. Altså, hvis man vil være Liverpool-målmand i en klub, hvor de regner med, at der skal være trofæer i hylden næsten hvert år, så skal man stå bedre, end Mille Olegio, både mod Arsenal og generelt hele sæsonen. Ja, selvfølgelig. Mest overraskende? Jamen, der ligger jeg jo imellem to, så jeg vil egentlig gerne give skuddet lidt til dem begge to. Må jeg gætte en til at starte med, ud af de to der? Det må du gerne. Og på forhånd har jeg måske gættet rigtigt, vil du sige det? Brunner, du ved måske, hvem jeg gætter på? Nej, jeg ved sgu ikke, hvem du gætter på. Ved du, hvem jeg gætter på? Jo, du gætter på Robertson. Nej, det gør jeg faktisk ikke. Jeg gætter på Ox, men jeg ved ikke, om du måske har forventet meget af ham. Det ved jeg selvfølgelig ikke. Du snakker bare. Jeg synes ikke, at Ox har været overraskende, for lige at komme med nogle ord på ham. Han har hverken været Liverpools dårligste eller bedste. Han har heller ikke skuffet eller overrasket. Han har gjort det, som man kunne forvente i den første sæson af ham. Han har ikke spillet fra start af i særlig mange kampe.
Han er kommet ind, leveret nogle gode indhop. Han har været den her rollespiller, som han skal være, indtil han bliver en rutineret Liverpool-mand. Altså indtil han kan komme ind og dominere alle kampe. Men de to, jeg synes, der er overrasket mest, det er Robertson. Lad os lige kigge på hans pris først. Var det 9 millioner? 9 millioner. 9 millioner for det, som jeg synes er har været Premier Leagues anden eller tredje bedste venstreback. Altså op i top 3. Den mand har overrasket alt og alle, og ja, folk smider jo kærlighed efter ham, fordi at han tiltrækker det. Det der, som du siger mod City, hvor han tager 50, det er nærmest 100 meters baneløb, fordi han løber fra sin egen bak over på højre kant ned til målmanden. Han holder Sterling i kort snor i den kamp også, som Liverpool-fans hader rigtig meget. Og så har han leveret godt med assist. Han kommer langt. Han er næsten lige så god offensivt som Moreno, på trods af, at Moreno han er gammel ving. Altså, Robertson, han har overrasket mig. Jeg vidste godt, at han godt kunne blive en god Liverpool-spiller, men jeg regnede faktisk først med, at det skulle være om 3-4 år. Og så nummer to, James Milner. Okay. James Milner har lige slået rekord for flest assist i en Champions League kampagne. Han har lavet det så jeg faktisk i går. Det var jeg selv fucking overrasket over. Han har lavet 10 assist i Champions League. Så kan man sige, okay, Liverpool har spillet vundet 7-0 mod Maribor, 7-0 mod Lokomotiv Moskva. Men prøv at høre, det er der sgu også andre før, der har haft. Så hvorfor har de ikke rekorderne? Milner, han er ved at blive gammel, men han viser det overhovedet ikke. Han løber solen sort, og altså, det kan godt være 80% af jorden er dækket af vand, men resten er fandme dækket af James Milner. Det skider jeg sat med på. Hold kæft, han overrasker hver gang. Altså, han kan spille samtlige positioner på banen, og han gør sit arbejde. Og personligt brød jeg mig ikke om Milner. Jeg var glad for, at vi hentede ham på fri transfer, men efter sådan et halvt eller et helt år, der var jeg sådan, hvorfor er det, vi har sådan en spiller der i truppen, der trækker løn? Han har fået mig til at spise min ord og skide dem ud igen. Så. Ja, selvfølgelig 32 år, men også en god ledertype, kan man sige, han har i klubben. Mange Champions League-kamp, rigtig rutineret. Lige præcis, så det er jo også det der med, at hvis han lige pludselig begynder at falde i niveau, måske en gang i næste sæson, når han selvfølgelig runder 33 på den tidspunkt der, så er det vel stadig godt at have ham i truppen, fordi han er vel en ledertype, som kan være meget vigtig for de unge. Og han kan altid komme ind, selv når han bliver lidt dårligere, lidt langsommere, han kan altid komme ind og være disciplinær, bruge sine muskler, han kan stadig skyde. Jeg tror, han kommer til at være sådan en Gerrard-type, som kommer til at kunne fungere nede på en defensiv midtbane i rigtig mange år endnu, på trods af, at han bliver ældre, fordi at han har den styrke og den fod, der gør, at han godt kan spille dernede. Ja, så kommer vi til den sidste kategori, som jeg har valgt at give dig skuffende. Mest skuffende, måske en, du har forventet meget af, men så alligevel skuffet dig, faktisk. Jeg ved ikke, om man kan sige, det er en, jeg havde forventet meget af, men jeg kunne lige så godt vende mig rundt, fordi det var ham, jeg har bag på min trøje. Det er ham, jeg købte en trøje med til sommer, og det er Emre Can. Ja. Jeg er så skuffet over den måde, at han har håndteret den her kontraktsituation. De udtalelser, han er kommet med, som har været tvetydige. Først så har folk troet, at han har svinet Liverpool til, og så siger han, det var slet ikke det, jeg mener, og så kommer han lige med en kommentar igen, om at måske var det om Liverpool, måske var det ikke. Men det her med, at han ikke bare kan finde ud af sin kontraktsituation. Det kan sgu godt være, at der findes større klubber end Liverpool, men Emre Can, han har været med i det her projekt fra start af. Ja, Brendan Rodgers, han hentede ham, da han var sådan, 18 eller 19 år, og gav ham spilletid fra start. Han kunne have gået hen og blevet en Liverpool-legende. Og nu er vi i en situation ligesom Coutinho, hvor jeg egentlig bare håber, han smutter, så vi kan få nogle spillere ind, der gider være der. Jeg tror dog stadig, at Emre Can, han har stadig noget at give af her i de sidste Champions League-kamp i år. Har han har kontraktudløb til sommer, selvfølgelig, han, ikke? Jo. Selvfølgelig, det er altid, jeg har i hvert fald set det meget af PT i hvert fald også. Igen, Arsenal, nu prøver jeg at sammenligne det så meget med min egen klub selvfølgelig. Et år tilbage af en kontrakt er aldrig positiv på nogle punkter, vil jeg sige. På grund af, at man plejer altid at få det løst op. Cirka når det er halvandet år, to år tilbage, eller lige for forlænget. Og ligesom prøvet på noget. Og hvis det ikke er sket, så må der ligesom være gået noget galt. Og ligesom når de begynder at nå længere og længere hen i en kontraktudløb, så begynder man ligesom at tænke sådan, hvad er der at gøre så egentlig? Altså, præcis. Det kan jo godt være, at man elsker manden, men hvis han skal videre og alt det der, hvis han kommer med de der flabe kommentarer hele tiden, jamen, så er der vel ikke så meget andet end at sige. Hvor tror du, han ender til sommer, hvis han skulle... Jamen, rygterne siger jo Juventus, og det kan godt være, at på papiret Juventus er en større klub i Liverpool, men jeg mener bare, at Liverpool har en større fremtid, spiller i en bedre liga. Jeg synes, han er for god til at være i Juventus, hvis man kan sige på den måde. Jeg synes, han er for god til den italienske liga, hvis man kan sige. Altså, jeg synes, hvis han skulle et sted hen,
så skulle det være Atletico Madrid, eller sådan et eller andet i den stil. Men allermest, jeg elsker jo manden på banen, så jeg ville jo helst have, han blev i Liverpool, men han har bare håndteret situationen forkert. Ja. Så mit bud er, at han ender i Juventus. Yes. Okay. Jamen, det er faktisk også mit bud, tror jeg. Jeg tror også, det er det eneste sådan form for rygte, der har været. Der har også været lidt, men det er så også fordi, jeg følger nogle Arsenal-kilder, så har det været så lidt, okay, skal man gå efter ham, og måske skal Arsenal slå til her? For han er jo en god spiller, som faktisk godt kan være ind på den midtbane der. Men der er jeg det tror, samme med, til... med Liverpool og Wilshere. Lige præcis, lige præcis. Men vi skal egentlig hen mod det form for sidste emne her, og det er selvfølgelig det kommende sommertransfervindue. Hvad skal der ske der? Hvad skal man sige... hvad forventer du til næste sæson? Skal der ske noget? Ja, hvis vi nu siger, at det du forventer her i sommertransfervinduet, det kommer til at gå i opfyldelse. Lad os starte med det. Hvad forventer du, der kommer til at ske i sommertransfervinduet? Skal der hentes en ny målmand ind, for eksempel? Eller er Karius lige pludselig blevet god nok? Skal der hentes en ny ind i stedet for Lovren? Eller er han lige pludselig blevet god nok? Eller hvad synes du egentlig? Er det måske godt for Brent, der bliver hentet nyt af den alligevel? Jamen ved du hvad, vi kan sgu starte fra en ende af. Målmandsposten. Jeg tror, at Karius kommer til at være første keeper næste år. Men Mignolet, han bliver solgt, fordi han skal et sted hen, hvor han kan spille. Liverpool henter forhåbentlig en ung keeper ind, som allerede nu kan begynde at presse Karius lidt, men som fremtidigt kan blive Liverpools første målmand. Ja. Det er det, jeg tror, der sker. Jeg tror, Karius han har satme gjort det godt, efter Van Dijk er kommet til. Så jeg tror sgu, han får chancen, indtil han beviser, at han ikke hører til. Så du vil sige, hvis Daddy skal kæmpe for Premier League-titel næste år, så vil du sige, at Karius faktisk er god nok til at kunne være ind på det mål? Hvor du det er svært for. At sige, fordi at det er han ikke lige nu, men lad os nu bare tage Tirea som eksempel. Han var elendig i sine første to sæsoner i United. Nu er han verdens bedste. Hvis Karius, han kan få selvtillid, han kan udvikle sig til en leder, blive lidt mere komfortabel med at være i klubben, så tror jeg muligvis godt, at han kunne blive en god keeper. Og jeg tror også godt, at han kan blive god nok til at stå for et hold, der vinder mesterskabet. Det er også meget optimistisk. Yeah. Men, man skal tro på det. Forsvaret, der... det er svært. Jeg tror, Moreno bliver solgt. Hvis vi lige starter med venstrebakken, så tror jeg, at de henter en ny venstrebak ind, en ung en. Det er lidt det, de prøvede med Robertson, fordi at jeg tror heller ikke Klopp havde regnet med, at Robertson han skulle gå ind og være starter nu og spille godt. Så jeg tror, at de henter en endnu yngre en end Robertson, som sådan skal ligge og have nogle kampe, cupkamp, måske et par indhop i Premier League, og så ligge med de to. Højrebak, der har vi så Klein, som snart er klar igen. Han er begyndt at komme i kampform. Trent Alexander-Arnold som backup, som måske skal op og spille på den centrale midtbane snart. Det er jo den position, som han er udtænkt til at spille i fremtiden. Ja. Og så har vi midterforsvaret, hvor jeg tror ikke, at der kommer til at blive hentet noget ind. Okay. Jeg tror, at de har de her fem alternativer, hvor det er meningen, at Van Dijk skal spille hver gang. Så er der enten Matip eller Lovren på den anden side, og så har de Klavan og Gomez. Gomez som reserve, både på højre bak og midterforsvar. Ja, det kommer sådan lidt an på, hvor tilfreds Matip og Klavan er med de roller, de har, tror jeg. Fordi selvfølgelig, hvis en af dem skal væk, så skal der noget nyt til. Men jeg tror ikke, vi kommer til at se dem hente en stjerne centerback. Jeg tror, at Klopp, han tror på Lovren. Fordi Lovren viste jo, at han var god, før han skiftede til Liverpool. Det har han jo vist. Han har også vist, at han har et sindssygt topniveau. Han kan holde Lukaku i lommen i 90 minutter, og andre gange, der kan selv de dårligste angriber i hele verden, lad os bare sige... Peter Crouch kan løbe forbi ham nærmest. Så det er meget fugl eller fisk. Jeg bliver også nødt til at tro på ham, fordi at man skal tro på sine spillere, ellers så hader man dem fra start af. Så jeg tror på, at Lovren han kan få styr på sin karriere. Nu siger du jo, ung reservemålmand, en form for ung venstreback også. Klein er selvfølgelig på vej tilbage og alt det der. Henter Naby Keita, som også kommer til sommer selvfølgelig. Føler du ikke, der kommer nogen form for... eksplosion signing, hvis du forstår, hvad jeg mener, altså en Thomas Lemar, eller... Altså en kæmpe signing. Ja, altså. Jo, det tror jeg, der gør. Og jeg tror, at det bliver enten... Jeg håber jo på, at Timo Werner, han skifter til Liverpool. Men jeg kan ikke se ham i startopstilling, så jeg tror ikke, Klopp gider at hente ham som sådan en rotationsspiller. Fordi det er alt for god til, at Timo Werner. Men jeg tror, at de går 100% efter Thomas Lemar. Det tror jeg. Okay, så det... Hvad du egentlig sidder sådan lidt og... håber på eller forventer, det er Thomas Lemar, en form for ung venstreback, en form for ung reservemålmand, og så vil du egentlig være tilfreds med den trup, du har lige nu, og kunne sige, at vi kan gå ind og vinde Premier League næste sæson. Nej, fordi at jeg mener, at vi skal have et bedre alternativ til Firmino.
Altså, vi skal have en, der kan komme ind og levere, ligesom Firmino gør, hvis han bliver skadet eller træt. Lige nu, der sidder Danny Ings og Solanke på bænken. Der er ingen af dem, der har scoret i sæsonen. Og de virker ikke til at have særlig meget selvtillid. Så jeg synes, og det er jo derfor, jeg tænker Timo Werner. Men jeg tænker også, at han er for god til at være på bænken i en klub som Liverpool. Helt sikkert. Så jeg aner overhovedet ikke, hvem det er, de skal ud og hente, som sådan kan være en, en stjernespiller at få ind fra bænken i angrebet. Nej. Vi lige som det allersidste i hvert fald, så skal vi selvfølgelig kigge mod næste sæson. Hvad er der egentlig af forventninger sig til? Nu er der jo så en som Salah, som selvfølgelig har lavet flest mål den her sæson for klubben, har lavet 29 mål i Premier League. Jeg ved ikke, hvor meget det er i alt. Det kan jeg se her. 38 mål, 10 assist indtil videre, kommer nok op og runder de 40 inden sommeren. Nu er han jo muligvis blevet skadet. Ja, okay, det ved man så ikke. Men i hvert fald, lad os tage det ud for de her stats, der er nu i hvert fald. Så allerede nu, der kan man sige, der er jo kæmpe store forventninger til sådan som ham i næste sæson, til Firmino, til Mané, til at de skal præstere i næste sæson. Nu har Salah ligesom været her i en sæson, og skal ligesom ikke være det der one season wonder. Han har ligesom sat et højt punkt for sig selv, vil jeg sige, hvad folk skal forvente af ham. Brune, hvis han nu går ind, nu har han scoret 38 mål, lad os bare sige det, for den her sæson her. Hvis han så går ind i næste sæson og scorer, lad os sige 10 mål eller 12 mål, eller siger 10-15 mål, som man plejede at gøre, for eksempel i Roma. Mm. Vil du være skuffet over det i næste sæson, hvis det sker? Jeg tror, jeg ville være skuffet, hvis totalen den lå på 10 eller 15 mål. Jeg tror, jeg ville være tilfreds, hvis den var oppe på 20. Ja. Jeg kunne jo godt tænke mig, nu synes jeg, at Salah er lidt mere målscorer end Mané. Men hvis vi siger, at vi har de tre angribere, eller altså den offensiv, i tre år, så vil jeg gerne have, at Mané kommer på 15 mål, Firmino på 15 og Salah på 20. Det synes jeg, at sådan der gennemsnittet burde ligge på de tre spillere. Men det er også derfor, jeg gerne vil have noget aflastning til dem. Fordi hvis de lige pludselig spiller dårligt, eller lige kommer ind i en dårlig periode en gang næste år, så skal vi simpelthen have en, der kan komme ind og tage over. Og igen, det er Chamberlain kunne godt, men jeg synes, han gør det så godt på midten, at der skal han bare spille. Han skal bare spille på den midtbane. Så derfor, vi skal ud og investere i enten nogle nye kanter, eller en ny angriber. Med mindre, at det er Origi og Sturridge, der igen skal have chancen. Det bliver spændende at se. Selvfølgelig, de kommer jo tilbage, så det kan jo være, at de bliver den form for reservespiller, som du... Ja. Og det har Sturridge jo vist de sidste mange år, det er han ikke god nok til. Han kan godt komme ind og lave et mål i ny og næ til 4-1 eller 7-0, men han kommer ikke ind og gør en forskel i en kamp, hvor der står 0-0. Nej. Nu er der selvfølgelig forventninger til transfervinduet, der har været... Vi har snakket lidt om de forskellige forventninger, også til spillerne, og hvor I ligesom kommer til at stå ind til næste sæson. Jeg ved godt, det er utroligt tidligt at sige det her, men har du et form for håb til næste sæson, hvad der skal ske? Er det bare et Premier League trofæ, der skal hentes hjem, eller? Jamen, jeg som så mangeårig fan uden mange trofæer, så vil jeg aldrig sætte forhåbningerne for højt. Så jeg vil sige, hvis vi kan komme tættere på City, rent på ingenmæssigt næste år, så vil jeg egentlig være tilfreds. Fordi det er ikke sådan, jeg er rimelig sikker på, at Liverpool kommer til at spille lige så godt eller bedre næste år, men jeg har ingen anelse om City går ned i kadence, eller om de går ud og vinder alle 38 kampe. Altså det er dem, der er det store spørgsmålstegn. Fordi hvad hvis de går ud og henter endnu flere stjerner, bruger endnu flere penge på deres forsvar, så de bliver umulige at slå til sidst. Ja, og det er jo også, hvad skal man sige, nu sætter vi selvfølgelig, det er jo det der med, at nogle gange så skal man ikke være skuffet over, måske man ikke vinder Premier League trofæet. Jeg tror bare, det er vigtigt for fansen at kunne se, at man ligesom går for det. Præcis. Altså det man kæmper for. Hvis man så kan se det, og ligesom, okay, vi fik måske en anden eller tredje plads, men vi kunne se, at vi faktisk var tæt på, vi var 5 point fra mesterskabet eller et eller andet, så vil man vel egentlig måske alligevel være tilfreds på nogle punkter, selvom man måske ikke vinder mesterskabet. Ja, altså til at starte med vil man nok kigge, jamen, hvor gik det galt? Hvor tabte vi de 5 point derhen? Men i sidste ende, at være 5 point fra et historisk godt City-mandskab. Lad os sige, den her sæson, det ville jo være sindssygt, hvis man kun var 5 point efter City ved slutningen af sæsonen, fordi de har været så historisk gode. Så det helt store spørgsmål næste år, det kommer til at være selvfølgelig transfervinduet. United, hvem henter de? Hvad sker der med Mourinho? City, hvor gode bliver de næste år? Tottenham? Arsenal? Altså, der er så mange store klubber i England, det er derfor, det er den bedste liga at følge med i. Præcis, og det er også derfor, jeg tror, at det her sommertransfer bliver ekstra specielt på grund af Manchester City har været så dominerende, så jeg tror virkelig, de andre klubber, de er virkelig sultne for at gå ud og prøve at investere i de forskellige ting, for ligesom at prøve at komme op på deres niveau.
Og også bare det med, at der er mange af Premier League, altså topklubberne, der leder efter de samme spillere. Lad os bare tage Thomas Lemar. Det er jo ikke kun Liverpool, det er jo også Arsenal, og det er måske også Tottenham. Så det var som, hvem ender med at få sådan en spiller? Fordi der har Liverpool jo været lavest i hierarkiet de sidste mange år. Hvis vi bare tager Willian, som skiftede til Chelsea. Salah i første omgang, tror jeg faktisk også, var Liverpool var ude efter, hvor han også skiftede til Chelsea. Mm. Det er bare for mange spillere, som er skiftet til andre klubber i stedet for Liverpool, hvor at rygterne har været, og Liverpool har faktisk næsten allerede skrevet kontrakt med dem. Så jeg håber i år, at det bliver vores år, hvor vi kan hente de store stjerner foran de andre. Yes. Jeg ved egentlig ikke, om du har så meget at sige. Nej, super fedt at snakke noget fodbold, og tak fordi jeg måtte være med. Det var det så lidt. Så jeg tror egentlig, vi rundt af her. Jeg tror lige, vi rundede faktisk lige præcis over en time, så det passer perfekt. Jeg vil prøve at lave de her en time-videoer selvfølgelig, så det har i hvert fald været super spændende at også prøve at få et indblik på en Liverpool-fan, hvad der kommer til at ske her, hvad der ligesom få et overblik over den her sæson, og hvad der kommer til at ske måske mod sommertransfervinduet. Så ja, jeg vil i hvert fald sige, tusind tak fordi I gad at se med derude, og husk selvfølgelig at tjekke begge ned, det sagde jeg også i intro-video, men I kan selvfølgelig tjekke begge ud ned i beskrivelsen, og så gå selvfølgelig ind og smid et sub til ham. Lad mig høre nedenunder i hvert fald, hvis det er, at der på et tidspunkt, hvor det er, at jeg måske ikke bare skal snakke fodboldklubber med de forskellige, altså hvad de holder af hvilken fodboldklub, nu havde vi begge med som Liverpool, men hvis vi får en anden med som er Chelsea-fan, Arsenal-fan, et eller andet. Når vi så er færdige med det form for emne, lad mig så høre ned i kommentarfeltet, hvad skal vi snakke om med forskellige fodboldemner? Brune, jeg vil egentlig godt prøve at fortsætte lidt den her fodbold her. Vi prøver for de her videoer cirka hver søndag. Så kom der ned med nogle emner, og så kan det være, at begge selvfølgelig røg med igen, hvis vi skal snakke om, ja, yeah, I don't know, Champions League, Superliga, whatever. VM. I hvert fald så vil jeg sige, ja, VM, altså præcis, VM hen mod sommeren. Det kunne også være meget spændende selvfølgelig at snakke om. Så lad mig høre, hvad I i hvert fald godt vil se i kommentarfeltet. Smid selvfølgelig et like på den her video. Jeg vil se stor pris på en form for respons eller en konstruktiv kritik på de her videoer, podcast. Og så håber jeg selvfølgelig, at I nyder derude, og ellers er ikke så meget at sige. Jamen, vi ses i næste video. Hej.